Hej og velkommen til Star Wars The Rise of Skywalker teaser trailer. Jeg har virkelig været bagud med at se trailers her på den scene, så jeg tænkte, at fordi jeg er ret ny til at se trailers, og jeg har faktisk ikke set nogen Star Wars episode 9 trailer. Jeg har haft travlt med at lægge anden YouTube og arbejde og ferie og sådan nogle ting, men jeg har ikke tænkt over det, og nu får jeg aldrig lov til at se Star Wars teaser trailer. Jeg har måske lovet mig selv ikke at se det, før filmen kom ud i biografen, men nu vil jeg lave en slags reaktion, hvordan traileren er. Så lad os her gå i gang. We've passed on all we know. A thousand generations live in you now. But this is your fight. Every generation has a legend. Det er Palpatine! Oh my god! Oh my... Der er meget her, der skal tygges. Palpatine er en klon. Eller... Det kan være godt være en klon, fordi jeg tænker på Star Wars episode 2, hvor de laver kloner. Hvad nu, hvis Palpatine har lavet kloner af sig selv på det tidspunkt? Der er mange spørgsmål. Og så er der dødstjernen. Er det dødstjernen 2, eller det er det første dødstjerne? Fordi hvis det er den dødstjerne nummer 2, så er den tætteste planet, der er, det er Endor. Jeg tror, vi kommer tilbage på Endor. Fordi det kan være, at nogle af resterne fra dødstjernen har ramt planeten. Ej, der er masser af spørgsmål her. Øj, jeg glæder mig til at se filmen. Der er meget spørgsmål. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her. Og jeg vil faktisk også i gang med at se den næste trailer, der faktisk næsten lige kommet. Så, hej hej.